Vi skal prøve at se på en opgave fra reeksamen i 2012. Og det er den her, der går med ligninger med en parameter, hvor vi har tre ligninger med tre ubekendte x, y og z. Og så har vi nogle værdier, der bliver specificeret undervejs. Det er så som s og q i det her tilfælde. Men det skal vi prøve at arbejde med inden for lineær algebra. Og så skal vi se, hvad vi kan finde af løsninger. Den første opgave hernede, den går på, at vi skal finde en matrix M og en vektor B, sådan at vi kan skrive hele det her ligningssystem på den form, der er givet her. Og det er fordi, så bliver det lettere at arbejde med senere hen. Så den kan vi prøve at starte med. Når vi skal have skrevet den op på den her, eller ja. Opskriv som og så M og W skal være lige med B, hvor M er en matrix, W er en vektor, mere præcis den vektor, der er givet herop. Så vi ved altså, at W ser ud på den her måde med x, y og z, og så skal vi så bestemme B ud over M. Og ja, der er egentlig bare at gå i gang og se, hvor vi ender henne. Det første, jeg gør, det er at opskrive ligninger. Sådan, at man har z eller x i den første kolonne, så er der y, og til sidst er der z. Fordi så følger det den rækkefølge, de er givet herover i w-vektoren. Med først x, så y og så z. Med ja, ens led under hinanden. Og hvad begynder jeg at skrive der? Sådan der. Godt. Og for den første, jamen så har vi 2x minus 3q og y. Det var det led, og det var det led. Og så plus z, der så bliver jeg lige med 0. Og så kan vi bare køre videre med den næste, der hedder q x plus 5 minus og så 30 z. Der har vi din s, og den sidste, det er så også q x minus 6 y minus 3 q og z, der så også har værdien 0. Godt. Når vi skal gå fra den her repræsentation og så til den vi skal ramme herop, så kan vi se, at værdierne i w, det er det x, der står her, y, der står her, og z, der står her. Og det, der så skal være indeholdt i m, det er så alle koefficienterne. Altså alt det, der bliver ganget på x og y og z. Så nu kan vi umiddelbart skrive op, at m skal indeholde følgende værdier. Der er to tal herop. Der er minus 3q. Og et tal herop fra. Og så er det ellers bare at køre hele vejen igennem. Sådan der. Og det sidste, vi mangler, det er, hvad M, nej, den her B-vektor er. Og det er det, der står herover. Så har vi faktisk løsningen på den første opgave. Så den er dækket. Det næste, vi skal se på, det er, hvor vi indsætter værdien s lige med 1 i systemet. Og så skal vi så give en præcis begrundelse for, at ligningssystemet har en løsning, når q er lige 8, og find denne løsning.
tager lige og kopierer det her ned. Så må jeg se, om jeg kan få placeret den fornuftigt hernede. Godt. Sådan der. Så bliver den sat på plads. Så opgaven her. Der kan vi starte med at sætte S ind i den opgave. Og det vil sige, op i M er der ikke nogen steder, der står S, så den hopper vi bare over. Og i B-vektoren, der står S en enkelt gang. Så når vi indsætter værdien af S, så kommer B-vektoren til at se sådan her ud. Og så skal vi give en præcis begrundelse for, at ligningssystemet har én løsning, når Q er lige 8, og vi skal finde den løsning. Og når vi skal se på, om et ligningssystem har én løsning, så er det det samme som at undersøge, om den her matrix har en determinant, der er forskellig 0. Så hvis, og så har vi determinanten af M, er forskellig fra 0, er der præcis en løsning. Og det er vel egentlig det, vi er ude efter. Så nu går opgaven på, at vi skal beregne determinanten af M, når vi har indsat værdien af Q lige 8. Og så skal vi så se, hvad der kommer ud af det. Så M i den her opgave er så, nu sætter jeg bare værdien for Q lige 8 ind. Så er 2, og så minus 24, og 1, 8, 5, minus 30, og så 8, minus 6, og minus 24. Den her determinant kan jeg altså ikke lige regne ud i hovedet, så der vil det være oplagt at bruge Mathematica til at finde løsning. Vi kan lige se, om vi kan komme længere i opgaven uden at bruge Mathematica, så hiver vi den frem bagefter. Så. Beregn determinant i Mathematica. Så det er sådan en opgave, vi skal tilbage til. Og vi klipper lige endnu en opgave ud. Og se om vi kan gøre noget fornuftigt med den. Den sidste situation, vi skal se på, det er, hvor S bliver sat til at være 0. Så kommer vi igen over til at se på, jamen, hvad bliver P? Så bliver den 0, 0 og 0. Sådan der. Og så opgaven find alle værdier af Q, der gør, at ligningssystemet har en ikke-triviel løsning. Og så er det, vi skal finde ud af, at den ikke-triviel løsning, det findes, når determinanten er 0. Så opgaven bliver nu at finde ud af, for hvilke værdier af Q har determinanten værdi 0. Det vil også være en oplagt løsning at kaste efter Mathematica. Så kan vi også prøve at gå op og se på opgaven.
Jeg skriver lige matematik her. Og derefter så skal jeg prøve at finde løsning W, hvorom der gælder et eller andet. Og det er så i det tilfælde, hvor Q er lige med 8 tredjedel. Og den løsning, vi leder efter, den skal så se ud på følgende måde. At m gange med løsningen, den skal være lig med en nulvektor. Og den skal egentlig være lig med b, som den har været hele tiden, men b indeholder kun 0, og så bliver det til en nulvektor herover. Og den måde, man gør det på, det er ved hjælp af en funktion, der hedder nullspace. Man kan også godt regne det ud i hånden, men det har vi ikke rigtig set på i det her kursus, så derfor forventer jeg ikke, at I kan gøre det, og man kan benytte nullspace til det direkte. Men i princippet så løser man de her ligninger og ser, at du har tre ligninger og to ubekendte. Eller undskyld, du har tre ubekendte, men du har kun to ligninger, der reelt stiller krav til dem. Det vil sige, at du ender med at have rigtig mange løsninger. Og nullspace, det er så den fortæller, hvilke løsninger der er til det her ligningssystem. Og det er vel at mærke kun, når det er nulvektoren herover, der gælder, at man kan bruge nullspace til det. Ellers så skal vi bruge alt muligt andet. Men nu tror jeg også, det vil være tid til matematika. Og så jeg får tastet den her opgave ind. Sådan der. Så kommer matematika. Jeg kan lige så godt kunne se, hvad vi skriver. Så vi kan starte her omkring. Vi skal have indtastet m, og vi skal have indtastet b, inden vi kan komme videre. Sådan der. Så kan jeg se begge værdier forskellige steder. Så. Og så er det ellers bare at begynde at taste ind. Og når man har tastet ind, så skal vi lige have testet, at det rent faktisk er det rigtige, vi har tastet ind. Og det kan jeg gøre ved hjælp af den her kommando, der hedder matrix form. Og hvis det, der kommer ud, stemmer overens med det, der står herover, så er jeg godt tilfreds. Og det ser ud til, at jeg er godt tilfreds lige nu. Så laver vi samme nummer med B, som selvfølgelig indeholder lidt andre værdier. Men det er også 0, S og 0. Og jeg skal lige være sikker på, at den står ned. Altså er en søjlevektor. Det gør den, og så er jeg egentlig godt tilfreds med den første del af opgaven. Så. Den næste opgave. Jeg kan faktisk se, at jeg har hoppet over en del af løsningen til den her. Men det tager vi så bare i matematika. Det jeg mangler, det er, at den første del har jeg egentlig løst med at give en præcis begrundelse for, at ligningssystemet har en løsning, når Q er lige 8. Og det vil jeg så gøre ved at finde determinanten, og derefter skal jeg så finde den løsning. Det kommer vi lige tilbage efter, hvordan det bliver gjort. Og det vi kan se her, det er, når jeg beregner determinanten af m, hvor vi har sat Q til at have værdien 8, så har den værdi på 464. Og det betyder så, at determinanten er forskellig fra 0, og så ender vi med
at have en entydig løsning til den. Det var den ene del. Den anden del af opgaven, det er, at vi har den her ligning, altså m gange w, der skal være lige med b. Hvis vi nu ganger den inverse på fra venstre i begge sider, så ser det sådan her ud. Og den inverse går ud med m, og så ender vi med at have et udtryk direkte for w, hvordan den ser ud. Og grunden til, at vi kan tillade os at gøre det her, altså regne med den inverse, er, at determinanten er forskellig fra 0. Hvis den var 0, så ville vi ikke kunne invertere den, og så kan vi slet ikke lave det her nummer. Men det vil sige, nu har vi et udtryk for, hvordan W ser ud, og den skal vi så bare have sat ind i Mathematica. Og så har vi vores løsning. Jeg har sat Q til at være 8 og S til at være 1, og så får jeg så nogle løsninger, der kommer ud her. Og så får jeg så, at W har følgende værdier. Sådan der. Og det skulle så være svaret på den her opgave. Så skal vi lidt længere ned. Hvor vi nu skal prøve at finde alle de værdier af Q, der gør, at ligningssystemet ikke eller har en ikke-triviel løsning. Og det er jo så egentlig det, vi skal over og se på her. Så vi kan starte med at beregne determinanten, uden vi har indsat en værdi af Q. Den ser så ud på den her måde, og så mangler vi egentlig at finde nulpunkter for den. Det kan vi bruge solve til. Vi vil gerne løse med hensyn til Q. Og så skulle den gerne give os en... jeg skal lige sige, at den faktisk kan være lige med 0. Og så kommer vi med en liste af løsninger, vi kan bruge. Det kan vi lige prøve at få. Sådan der. Er 0 for følgende værdier. Og så er det ellers bare at læse op herovre fra Q lige med minus 5 tredjedele, eller Q er lige med 8 tredjedele, eller Q er lige med 9. Så har vi en liste med alle de svar, der skal til. Og så mangler vi én ting. Den der var også løst. Og til sidst så skal vi finde løsning W, hvor normen er W er lige 1, når Q er lige den her 8 tredjedel. Og til det formål kan jeg bruge den her null space kommando, hvor vi skal have m, og så skal vi så have indsat den her værdi af Q, der svarer til 8 tredjedel. Og så det der kommer ud, det vil så være en vektor, der ligger inde i null space. Så hvis vi tager den her vektor og ganger på m, og Q har den her værdi, så vil resultatet blive 0. Jeg gemmer lige nv for 0 vektor. Vi kan faktisk lige prøve den af med at m gange nv. Så skulle den meget gerne give 0.
nu siger den, at dimensionerne ikke passer sammen. Okay, hvis jeg transponerer den, så kan jeg få lov til at gøre det. Og så kan jeg se, så kommer der bare 0 vektor ud her. Og så passer det godt nok. Så NV ligger inde i vores null space. Den del er fin nok. Det vi mangler at tage højde for, det er, at den her den har en forkert længde. Det kan jeg også se, hvis vi skriver norm NV. Så har den værdi, der i hvert fald ikke er 1. Den er nok også ret meget større end 1 her. Så det skal vi have normaletten med hensyn til. Sådan der. Så NV normalized. Og så kan jeg så få den ud her enten som præcise værdier med kvadratrod 5 og brøk og alt muligt, eller så kan jeg få den ud som ja, rigtige tal, hvis vi kan sige det sådan. Og det giver så svaret på opgaven. Og så er det ellers bare at få indsat den her 0,95853 0,25 56 og 0,1277 eller 78. Og det er så den vektor, vi ender med at skulle returnere. Og så har vi vores fase på opgaven. Og det var hele den opgave her. Håber I fik lidt ud af det.